Vi har dannet os en gruppe på 3, som består af Malene, Vicky og Martin. Vi vil i denne video præsentere vores emne, fortælle kort om, hvorfor vi har valgt det, samt hvorfor det er interessant for os. Samtidig vil vi kort fortælle om, hvordan vi vil underbygge og undersøge vores emne. Hvor ledelse og oplevelsesøkonomien påvirkede teambuilding-industriens historiske udvikling. Det interessante ved at sammenkoble teambuilding og oplevelsesøkonomi er at se, hvordan de to ting muligvis følger og måske påvirker hinanden. Vi har valgt dette emne, fordi vi koblede vores interesser sammen. Vi kan på den ene side rigtig godt lide teambuilding og hvordan det er vokset som trend. På den anden side er vi vokset op som millennium-generationen, hvor oplevelsesøkonomien har vokset sig større og større. Derfor så vi muligheden for at sammenkoble de to ting. Vi har valgt oplevelsesøkonomi, fordi det er en trend, som er vokset, og der bliver sat mere og mere fokus på at skabe en oplevelse. Især i vores generation forventer vi oplevelser i alle afskygninger. Denne trend gør, at det ikke er nok blot at købe en pose kaffe i supermarkedet, men det at gå hen til den nærliggende Starbucks, købe en latte og så scanne en QR-kode for at vinde en rejse sydpå, det er noget, vi kan lide. Vi har valgt at inddrage teambuilding i vores opgave, fordi vi ønsker at undersøge udviklingen fra da teambuilding kom frem i Danmark i 1980'erne og så til nu. Udviklingen har blandt andet medført dannelsen af brancheforeningen for teambuilding og ledertræning, som har sat fokus på etik, sikkerhed og uddannelse af instruktører. Vi vil blandt andet gøre brug af Pine og Gilmore til at undersøge oplevelsesøkonomiens udvikling. Til at undersøge teambuilding vil vi blandt andet finde relevant litteratur, som vil belyse teambuilding før i tiden samt frem til nu. Ud fra litteraturen vil vi højst sandsynligt benytte os af en komparativ analyse. Vi ser frem til at arbejde med opgaven på baggrund af de gode muligheder, vi ser i det allerede indsamlede materiale. Tak fordi I så med.